Godmorgen, venner. Jeg håber, jeg sover rigtig godt. Og jeg er lige på vej i skole nu. Så... Etro! Så... Velkommen tilbage. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig, rigtig god dag. Ligesom jeg, fordi det er Liselottes fødselsdag. I dag til Liselottes fødselsdag, der har jeg købt en gave til hende. Og så regner med lige efter skole, der går vi lige hjem en time eller sådan noget. Og så køber jeg lige et par kager eller sådan noget, som vi lige kan sidde og æde, mens du får din gave. Hej gutter, vi er lige på vej hjem, mig og Liselotte. I dag er det Liselottes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Og så tror jeg, så skal hun bare lige have sin gave. Og så skal jeg lige købe et par kager, som vi lige kan æde. Gutter, jeg står lige her med Liselotte. Jeg har lige prøvet at undervise hende, hvordan man står på skateboard. Da vi kørte hjem, så ved jeg godt, at jeg havde lige købt dem der kager der. Og så, så fik vi lidt af mig, så fik hun sin gave. Og Lotte, kan du ikke vise dig? Vise dem, hvad for en gave du fik. Hun er rigtig, rigtig, rigtig glad for det. Fik denne her parfume. Hun fik også en mascara af min lille søster og min mor. Så jeg sagde til hende her, at det var en rigtig god svigermor, hun havde, fordi at hun giver hende gaver på hendes fødselsdag. Hej gutter, jeg er lige på vej til karate. Jeg er lige kørt forbi lægehuset, og jeg er på skateboard, så der går nok ikke så lang tid, før jeg er der. Oppe i skolen der havde vi en vikar, der hed Julie, til matematik, fordi... Eller det hed hun ikke, men vi havde en til matematik. Og så... hun er bare mega sjov, fordi man behøver ikke engang lave matematik, når man har hende. Man kan bare chille rundt og lave ingenting. Angående det med at lave vlogs hver dag. Jeg synes faktisk, det går fint nok. Jeg er ved at blive, vant til at skulle op og filme hver dag og redigere og sådan noget. Jeg synes, det går godt. Lige inden jeg tog hjemmefra, der spiste jeg en klop sammen råbrødsmad og et æble og to og sådan nogle andre råbrødder også. Og jeg aner ikke, hvorfor jeg kan spise så meget. Men jeg må være totalt meget voksen eller. Men det har jeg bare gjort de sidste år eller sådan noget. Bare spist. Lottes mor, hun skulle hente hendes task, så spurgte hun, om jeg ville med at spise. Men så sagde jeg nej tak, fordi jeg skulle til karate. Jeg ville ellers mega gerne have været med. Det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg har ikke stået på skateboard i 6 måneder eller sådan noget. Og så lige pludselig, så har jeg bare lyst til at køre på det, og så er jeg bare fucking god til det stadig. Og gud, det ser ud som om, jeg bliver nødt til at slutte lige nu, fordi at, der er kun 10% strøm tilbage. Men jeg filmer, når jeg kommer hjem igen, når jeg har fået den ladet op. Men for jer, det er jo kun lige sådan et splitsekund. Gutter, jeg er lige kommet hjem fra karate, og I skal lige prøve at se det her fucking gode mad, som min mor hun har lavet. Så er vi lige på vej over til min mors veninde, så vi kan hente Stille. Og så skal vi op til min mormor og lige have en is eller sådan noget. Jeg tror, jeg lægger min mobil ind. Fordi der skal strøm på, og så ses vi senere. Gutter, vi er lige kommet hjem fra min mormor, og jeg er pisse træt. Klokken den er 20 minutter i 10, og jeg tror, jeg bliver nødt til at slutte den her vlog nu. Undskyld, at den bliver lidt kort i dag, vloggen. Men jeg er simpelthen så træt, og jeg har ikke fået filmet særlig meget i dag. Så jeg tror bare, at jeg vil sige good night for nu, og jeg håber, I sover rigtig godt. Husk at like videoen, del med dine venner og kommentere. Kan I have en rigtig god dag i morgen og i dag. Sov rigtig godt. Hej! Det sidste her, jeg vil lige hurtigt sige tak til alle jer, der ser med. Det er mega fedt. Jeg elsker jer. Hej!